Først og folk, så hjertelig velkommen til den her video her. Det bliver bare lidt sådan en hurtig aftenvideo, fordi da jeg sidder og snakker med Lukas her. Kan du sige hej, Lukas? Hej. Jeg har simpelthen fået min iPhone, min gamle telefon, op at køre igen. Den har lagt i min vindueskarm i et halvt år og været iskold. Og nu virker den igen, når jeg sætter den til strøm. Det er fandme mystisk. Ja, det er et mirakel, som man siger. Så jeg vil simpelthen, den her video, den kommer ud, fordi jeg vil til at starte noget nyt på min kanal. Jeg vil til at daily vlog sammen med Lukas Saustrup. Jeg lægger en link til hans kanal i beskrivelsen. Og jeg har min dejlige marmis der. Så. Men jeg slutter ikke med at filme med GoPro, det bliver jeg også med. Nå, det var alt, hvad jeg havde til for den her omgang, så kan I have det godt til at se, hvor meget gerne like videoen. Kan vi ramme 15 likes på den her video, så bliver det rigtig fedt. Og så kommer der en daily vlog ud her, allerede i morgen, regner jeg. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Hvis I ikke kunne lide den, så vil jeg gerne dislike den. Husk at skrive ned i comment, hvorfor I ikke kunne lide den. Og så ser vi, hvad jeg kan gøre bedre der næste gang. Hej hej.